Tak for det. Kære menneske, som går forbi herude foran, hvis du overhovedet har tid, så vil jeg anbefale dig at stoppe op bare et kort øjeblik. Hvis du ikke har tid, så håber jeg, at du gør det på et andet tidspunkt i dit liv. Nogle gange, så synes jeg, at tiden den går lidt for hurtigt. Og jeg er sikker på, at vi selv kan være med til at styre. Jeg er sikker på, at vi kan skabe et tomrum, et kort øjeblik, hvor vi trækker vejret. Jeg har en mission om at fortsætte med at lave historier for børn. Bare sådan, så man kan sidde og lytte i det sekund, eller det minut, eller den halve time sammen med sin mor eller far. I dag vil jeg i løbet af de næste 20 minutter fortælle historien om det lille sekund. Jeg har også en interesse i at fortælle jer, hvorfor jeg er inspireret af det her. Og hvis der er nogen, der har spørgsmål til sidst, så er de velkommen. Så her kommer en historie om det lille sekund. Den er udgivet på den første af mine børne-CD'er. Og man kan låne og købe og leje den. Og på et tidspunkt kan man også leje den her hos Lefia. Der var engang et lille sekund. Det havde så travlt, at det slet ikke havde tid til at stoppe op og bare slappe af et øjeblik. Hver gang tog det et skridt, så tog det et til og et til. Hele tiden skulle sekundet bare videre og videre. Der var ikke andet, end det skulle end bare gå og gå og gå. En dag mødte sekundet minuttet. Minuttet var lidt langsommere end sekundet. Faktisk så var det så langsomt, at det tog et skridt, når sekundet havde gået hele 60 skridt. Tænk dig, hele 60 skridt. Minuttet var slet ikke interesseret i at skynde sig så meget. Det tog det lidt mere roligt. Af og til kom sekundet forbi. Nærmest sådan i flyvende fart. Sekundet havde ikke tid til at stoppe op og få en småkage eller en snak, en kop kaffe. Det for bare forbi. Minuttet blev lidt rundtosset hver gang det mødte sekundet. Måske var det fordi sekundet altid bare gik og gik. Minuttet var ude at gå sin egen tur. Det var nemlig på vej hen til timen. Timen sad i sin lænestol og slappede lidt af. Og tænkte, om der måtte skete noget. Det gjorde der som regel ikke. Jeg er lige bortset fra, at et sekund pilede forbi vinduet, og kun lige havde tid til at sige hej. Og så et minut, som gik forbi i lidt langsommere tempo. Timen var cirka 60 gange langsommere end minuttet. Og minuttet var 60 gange langsommere end sekundet. Timen havde tid til at tale og drikke kaffe og te og snakke om det ene og det andet. Timen nød de lange pauser og trak vejret stødt og roligt. Og når minuttet kom forbi, ja, så havde timen bare lidt mere tid. Det var dejligt. Så de to kunne lige nå at mødes og slappe lidt af. Timen kunne rigtig godt lide minuttet. Måske fordi minuttet havde lidt mere tid. Måske fordi minuttet gav timen lidt opmærksomhed, og at de to kunne være sammen. Når timen bød på lidt kaffe eller lidt te, så havde minuttet altid mere tid. Sådan var det bare. Minuttet kom altid forbi indenfor og satte sig ned i et lænestol og slappede af. Ganske som timen, og de to de kunne få sig en sludder om det, der var lige nu. De vidste godt, at minuttet skulle afsted igen, så de kunne måske ikke tale i særlig lang tid. Men de kunne lige nå at snakke om det, der var vigtigt, og det, de havde lyst til, mens sekundet bare pilede forbi vinduet. Ej, hvorfor er det altid mig, der skal være så aktiv og løbe rundt i uret? Ja, det er et godt spørgsmål. Hvor er det synd? Ja, sagde Tim, hvor er det synd for minuttet? Og sekundet, hvad skal vi gøre? De vidste ikke rigtigt, hvad de skulle gøre. De vidste ikke, at det lille sekund var ved at blive godt træt af det hele og føle sig udenfor. Hvorfor er det altid mig, der skal fare rundt i uret, mens de to andre bare slapper af, tænkte sekundet. Men de har ikke tid til at stoppe op. De har ikke tid til at bare at trække vejret.
Og de tog sig i hvert fald ikke tid til at fortælle det. Sekundet nåede ikke at fortælle de to andre, at det var godt træt af at pukle. En dag blev det ganske simpelthen for meget for det lille sekund. Det drættede om af udmattelse og faldt pladask ned. Uret mærkede noget mærkeligt i maven. Hvad er det for en underlig følelse? Tænkte uret. Der er et eller andet galt i min mave. Noget er forandret. Jamen dog, sekundet går jo slet ikke, udbrød det. Men så tog det en dyb indånding og sendte energi rundt i hele urværket. Uret kunne mærke, at energien den bredte sig i hele rum, i hele kroppen, og luften trængte ud i alle ender og kroge. Energien flød rundt i systemet. Da energien mødte sekundet, så vågnede sekundet igen. Puha, sagde uret. Det var vist tæt på. Ja, sagde sekundet. Og hvor er jeg glad for, at du opdagede mig. Ja, det er jeg også, sagde uret. Og ved du hvad? Nu kalder jeg lige til et lille møde. Så kan minuttet og timen lige få en snak med os alle sammen. Vi må da hjælpe hinanden, må vi ikke? Hvis vi nu trækker i samme retning og taler sammen, så tror jeg nok, det kan gå. Jo, sagde sekundet. Det tror jeg er en rigtig god idé. Team synes jo, det var hyggeligt at sidde og drikke kaffe og spise kage, og kunne godt forstå, at der var noget, som var lidt forkert. Fordi sekundet havde jo altid bare så travlt. Ja, hvis vi alle sammen kunne gøre det samme som uret, altså trække vejret meget dybt, og lige holde en lille pause, så blev de enige om, at det var en rigtig god idé. De holdt øje med hinanden, og hjalp hinanden så godt de kunne. Og efterhånden blev de rigtig gode til at stoppe op og sige til hinanden, hvis det nu var lidt for hårdt for dem. Nogle gange stoppede uret op, og stoppede alle tre på en gang. Og satte sig først alle sammen i gang igen, når de havde hvilet sig. Og sådan gik det til, at sekundet blev rigtig gode venner med minuttet og timen. Og de hyggede sig, mens de gik i hvert sit tempo. Af og til mødtes de alle tre. Bare sådan et kort øjeblik for at stoppe op og trække vejret. I dag har du måske lyst til at høre om dagen og ugen og året. Det er tre andre venner, som har det rigtig godt med sekundet og minuttet og timen. Så er det nu, hvor jeg måske skulle sige godnat og sov godt. Jeg ved ikke, om I er vågne rundt omkring. Men pointen med de historier, jeg laver, er egentlig både, at man kan bruge dem lige inden man skal falde i søvn. Der er rigtig mange børn og voksne, der har fortalt mig, at de rent faktisk har slappet af til det. På min hjemmeside Historien Op, der kan man høre et interview med en 7- og en 10-årig pige, som har lyttet til en af mine historier om to kakelakker. En kakelak, der hedder Kik, og en, der hedder Kak. Og Kak, han er sådan lidt for afslappet, vil nogen måske sige, og Kik er lidt for hurtig. Men de to er rigtig gode venner, og de finder ud af i skoven, mens de spiser en leverpostej med, at livet det handler jo bare om at slappe af også. Og hvorfor laver jeg alle de her historier? Hvorfor er det, jeg ikke kan lade være? Det er et godt spørgsmål, men når jeg skal svare på det selv, det kan jeg godt gøre, men er det rigtigt? Så er der en inspiration, som helt klart skinner meget igennem. Det er min gamle far, som døde i 97. Men jeg kan sige til jer, så længe han var her, så var han til stede. Og det er en ting, som jeg vil ønske for alle mennesker, at vi på en eller anden måde evner at give hinanden bare en lille smule nærvær. Det tager ikke så lang tid. Nogle gange, så er der et menneske, der måske spørger dig, hvordan har du det? Så kunne vi jo godt tage den amerikanske ånd til os og sige, ja, thank you, I'm fine, og så er det det. Men jeg tror i virkeligheden, at hvis man øver sig lidt på at stille hinanden nogle spørgsmål, og måske også øver sig rigtig meget på at lytte, så tror jeg på, at vi hjælper hinanden. Livet handler ikke kun om at stoppe op og trække vejret. Det handler sandelig også om at skynde sig og have travlt. Men det er min erfaring, at det er en rigtig god idé at kende forskel.
Så hvis vi alle sammen kunne lære noget fra barnsben af, måske være gode til at lytte til en historie, og mor og far gode til at lade os lytte til en historie, og bare slappe lidt af et kort øjeblik, så tror jeg egentlig, at vi som voksne har styr på det på en anden måde. Så er der ikke nogen chef, eller kone, eller kæreste, eller ny elsker, der kan stresse ind og sige, nu skal vi huske det og det og det. Jeg tror på, at hvis vi mennesker har lært det fra barnsben af, så er jeg sikker på, at vi kan genfinde det, hvis vi en dag føler os lidt for presset. Og min far, ja, han var god til at hjælpe mig med at lave cykler og være til stede. Han var god til sit kolonihavehus. Og det var sådan, så jeg måtte prøve at lære ham, inden han døde, at det var okay at sige nej, når jeg spurgte om hjælp. Men det lykkedes aldrig. Han havde lyst til at hjælpe mig hver gang, jeg spurgte igennem gymnasiet og alle mulige steder, hvor jeg skulle hentes. Så var det sådan, at han var der. Det lykkedes mig ikke at få min far til at sige nej. Men jeg tror, det er en god idé at øve sig på det, fordi hvis du siger nej til andre, så er jeg sikker på, at du også siger ja til dig selv. Missionen med børnehistorierne er ikke, at børn skal lære at trække vejret eller være til stede i nuet. Det tror jeg faktisk, de er rigtig gode til. Jeg tror, vi begår en stor fejl, hvis vi skal lære børn at være til stede i nuet. Men at lade dem lytte til en børnehistorie, det er der jo ikke noget galt i. Så med det, så vil jeg spørge, der er nogen, der har lyst til at deltage i en konkurrence, der foregår lige nu. Der ligger to CD'er på gulvet, nemlig de to, jeg har udgivet i markedet. Hvis der er nogen af jer, der er den første, der kan sige, hvad det er for en historie, jeg lige har læst op, så kan I bare vælge en af de to CD'er. Og konkurrencen, den starter nu. Er der nogen, der kan huske, hvad historien hed? Der er nogen, der siger sekundet. Kan I blive mere specifikke? Det er rigtigt, det er rigtigt. Du har vundet en CD. Der er en heldig vinder. Er der andre, der kan huske, hvilken historie jeg lige har læst op? Så kan I bare tage en CD, der ligger på gulvet med børnehistorier. Ja. Var der nogen, der hørte, hvad den unge dame sagde? Ja, ved du hvad, så har du også vundet en. Så vil jeg bare sige tillykke til jer. Og hvis der er andre, der har lyst til at lytte til en børnehistorie, så ved jeg, at de snart kommer her på Lifias streaming, som lige i øjeblikket er gratis for alle, der har lyst til at læse en bog. Så tak for det. Selv tak. Jeg synes, jeg blev mere afslappet. Det var dejligt med en lille pause. Så mange tak til Stig.